står af. Jeg kom hjem, ikke? Hvor har du været henne? Ja, hvad rager det dig? Hallo? Du skal fandme snakke ordentligt, og kan du skrubbe ind på dit værelse? Ja, hvad Det kan rager du, det? Hvad rager det dig? Så kan du gå ned til og snakke ordentligt. Farvel! Jeg hader dem bare, mand. Det er så... Jeg hader dem virkelig. I røvhuller. Jeg gider ikke det her mere. Hej. Hej. Hvad er der galt? Jeg har været op og skændt med mine forældre igen. Igen? Ja, igen. Nu har det jo næsten varet, ja, en gang om dagen. Men det er en gang om dagen, og nu har de sagt, at de ikke vil have mig boende hjemme mere og alt muligt. Og Hvad kan vi gøre? jamen, jeg tænkte på, om jeg ikke kunne være her nogle dage. Jeg kalder lige på min mor. Mor! Ja, hvad er der? Hej. Ja, Min forældre er taget på ferie. ferie. Ja. Det er der ikke været nødt til. Men jamen, det må hun godt, for det må hun nu gerne. Det er bare ondt. Ja. Hej. Hej. Vi ses om det. Hvad laver du her, Charlie? Jeg skal bare hente noget. Men hvorfor der skændes I altid? Jeg ved det altså ikke. Hvad er der? Jeg er bare blevet i tvivl, om jeg skal til hjem igen, og mine forældre faktisk savner mig og sådan noget. Så tag du chancen. Ja.